Vi vil nu vise jer et nemt og hurtigt hverdagslook. Start med foundation. Vores flade powder brush er god til at fordele foundation på huden. Dub forsigtigt rundt i ansigtet. Slut af med lidt pudder, som fikserer og matterer. Så er det brynene. Start med den pigmenterede voks, som definerer og former din bryn. Bagefter er det brynpudderen, som farver og fylder din bryn ud. Det bronzer, som fremhæver din kindben. Og blush, som giver dine kinder glød. Til sidst en læbepomade for at holde looket naturligt. Og så er du klar.